Der stilles mange og nye krav til fremtidens ledere. Omverdenen forandrer sig, både i forhold til den teknologiske agenda, i forhold til uddannelse, og det betyder også, at hele ledelsesparadigmet forandrer sig. Derudover viser undersøgelser også, at ungdommen stiller andre og nye krav til ledelse. Det, der naturligvis også er vigtigt, det er, at virksomheden har en konkret vision og strategi, der bliver kommunikeret til medarbejderne.